1000 kundesedler. Og så får vi sådan en. Så får vi sådan en. Jeg kan simpelthen ikke. Denne video er måske sådan lidt barnlig i sin udtryksform, men det skyldes, at de sociale mediers algoritme ikke kan håndtere ordet kontanter. Om lidt, så bliver 1000-kronesedlen udfaset, men tilbage står vi faktisk med eurosedlen på 200, den er 1495 kroner værd. Så nogen må tale usandt eller direkte lyver over for befolkningen. Nogen siger, at der bliver brugt i visse miljøer, som jeg ikke må sige ordet på, og ligevel kan vi se digitale miljøer, udbytteskat på 12,7 milliarder kroner. God fornøjelse med den lille pjattede video. Tilbage står vi med den her lille. Det er så en mindre sæde, vi har efter den 30. eller 31. maj 2025. Den er meget, meget mindre i forhold til så store. Mennesker med indflydelse har valgt, at 1000-kronesedlen skal udfases. Den er for stor til den danske pengepung. Vi kan ikke håndtere den, vi kan ikke magte den, og så har den fået dårligt rygte. Samme mennesker med indflydelse har åbenbart den, at vi også har 200 eurosedlen i Danmark. Den er ca. 1495 kroner værd. Det vil sige, at den er 33% større end den seddel, vi vil fjerne. Vi illustrerer med de her to glas. Den er 1495 kroner værd, og her er den danske lille 1000 kroner seddel. Derfor fjerner man den lille seddel, det er væk, men og beholder den store seddel. Jeg må læse op, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Hvad er jeg skrevet? Mennesker med indflydelse. Da man ikke ønsker den store seddel mere i Danmark, beholder man den store seddel og fjerner den mindre seddel. Det har mennesker med indflydelse udtænkt. Der var den. Altså, den store er den. Den store er den lille seddel. Så fjerner vi den lille seddel, der er den store seddel, eller den lille seddel. Og så beholder vi den store seddel, fordi det er sådan, det er. 1000 kundesedler. Og så får vi sådan en. Så får vi sådan en.